Jamen, jeg er ikke i tvivl om, at faciliteterne som sådan, de spiller en enorm rolle for, at de unge kan have det godt, mens de studerer. For det er vigtigt, at man skal have et miljø, hvor man bliver inspireret til og vil dygtiggøre sig. Og det mener jeg, det kan man her. Ole Pønt Hansen er selv uddannet på Maskinmesterskolen i København og har blandt andet udbygget sin uddannelse med en MBA i økonomisk og strategisk ledelse. Og lige netop ledelsesdelen mener han, at maskinmesterskolerne fremover bør prioritere højere. Maskinmesteruddannelsen sådan er jo kendt for at kunne alt det traditionelle og styr på kvaliteten og styr på at få systemer til at arbejde sammen. Alt det, det skal man bare kunne. Men jeg mener også, at som dansk maskinmester, der skal man kunne mere end det, og man skal kunne kigge på ledelse, og man skal kigge på at introducere de nye systemer, som faktisk udfordrer måden, at ting bliver gjort på i dag. Også i ledelseshierarkierne. Og der mener jeg, at der skal maskinmesterskolerne, de skal lige give den et ekstra tak, og det vil jeg gerne være med til at skubbe til. Jamen, det er jo et arbejdsmarked, som er præget af en masse nye teknologier, og et arbejdsmarked, som gerne vil ændre sig i hele digital omstillingsproces, som der foregår, den vil komme til at betyde en masse ændringer. Bare som jeg nævnte før med 3D-printning, når man forestiller sig, at den kan reducere containerfragten med op til 40%, det er helt vildt. Og det vil sige, at meget af den traditionelle teknik vil blive afløst af systemer, som man slet ikke kan forestille sig bare om til 3 år fra nu af. Og der skal man som studerende her, og skal man være med til det og kunne forstå, hvad det er for noget, der kan påvirke de spilleregler, der er i industrien. De vil blive ændret i løbet af det næste år, og det skal de unge være med til at være klar over. Ole Pønt Hansen mener desuden, at samarbejdet mellem maskinmesterskolerne og erhvervslivet er vigtigt, ellers kan de unge ikke blive gearet til den seneste nye teknologi, som virksomhederne bruger. Jeg tror specielt, når vi tænker Industri 4.0, så tror jeg specielt, fordi skolerne har ikke kapaciteten til at være med helt fremme, fordi det er simpelthen for dyrt. Der bliver investeret for mange steder, hvor det ikke rigtig fører til noget. Men der er så visse tendenser i industrien, hvor industrien investerer og erhvervet investerer. Og der skal man være med, og der kan man være med fordelen som institution, som uddannelsesinstitution. Derfor skal de være med der. Det giver dem nogle muligheder, som skolen ikke kan give.